Hej og velkommen til DK Inspire. Jeg har en helt fantastisk person med mig i dag. Han er tidligere paralympisk verdensmester i bordtennis. Han er familiefar, og så har han en viljestyrke, der inspirerer mig til noget af det yderste. Peter, mange tak, fordi du gerne vil komme i dag. Det er jeg virkelig glad for. Tak for invitationen. Selvfølgelig, det mangler bare. Peter, jeg starter altid med interviews ud på sådan noget, at jeg altid stiller det spørgsmål. Meget simple spørgsmål i positivitet til at starte med. Hvad gør dig glad? Hvad gør Peter Rosenmeier glad? Oha, det er der mange ting, der gør, synes jeg heldigvis for det. Min familie gør mig glad, gør mig rigtig glad, og det er også noget, jeg har lært at sætte utrolig stor pris på. Så gør sporten selvfølgelig, gør mig selvfølgelig glad. Dels det at være i miljøet, det at træne, og selvfølgelig det at konkurrere ud fra alle de træningstimer, og forhåbentlig også vinde en gang imellem. Ja, helt klart. Ja, man kan jo sige, at der har været Beijing, og så var der Rio. Det gik rimelig godt, ikke? Det må man sige. Ja, fantastisk. Peter, prøv at fortælle mig lidt. Fra start, det kan være barns ben, til hvor du er i dag. Prøv at fortæl mig lidt om den rejse. Huha, ja. Det er jo en lang rejse. Altså man kan sige, jeg kom jo til verden nu for en 33 år siden, og var jo ikke som alle andre. Ja. Og det er klart, at det sætter nogle andre forudsætninger fra start af. Men heldigvis havde jeg nogle enormt ressourcestærke forældre, som håndterede det rigtig, rigtig godt, til trods for, at det selvfølgelig er enormt svært. Mm. Og det gjorde, at jeg egentlig har været idrætsaktiv i det meste af mit liv. Og på den måde også har, hvad kan man sige, har det været naturligt for mig, at det skulle være en del af mit liv, og det har beriget mig rigtig meget og åbnet rigtig, rigtig mange døre. Mm. Altså, jeg kan huske, vi har jo talt sammen tidligere, og der nævnte du, at du havde spillet fodbold. Mm. Hvordan var det? Hvor gammel var du, da du begyndte at gøre det? Jamen, der var jeg har vel en 6-7-8 år eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske det, men jeg kan huske, at jeg gik jo i en almindelig folkeskole, og der i Hadsund i Nordjylland, hvor jeg kommer fra, der kunne man ikke så meget andet end at spille fodbold om sommeren. Og jeg kommer så hjem en dag, og nogle af mine klassekammerater er begyndt at gå til det her fodbold, og siger så til mine forældre, jamen, det vil jeg egentlig også gerne. Og det er klart, at det mødes måske ikke lige med det allermest positive udtryk. Jeg mangler jo en stor del af min krop, og det at spille fodbold er måske ikke det mest naturlige. Så mine forældre står jo der i et valg og siger, skal vi ligesom både skåne Peter og skåne os selv fra sådan et med meget stor sandsynlighed et nederlag i det der? Eller skal vi ligesom kaste ham ud i det? Og der vælger de så at sige, at højst sandsynligt så vil han opleve en masse forskellige nederlag undervejs, så han kan jo lige så godt et eller andet sted lære på den hårde måde at håndtere det. Og der sker så det, at vi møder en fantastisk leder nede i den der fodboldklub, og jeg bliver egentlig omfavnet dernede, selvom der selvfølgelig også var nogle problemer, jamen, så spiller jeg fodbold i en 6-7 år eller sådan noget. Og vælger så selv at sige stop på et tidspunkt, hvor at vi går over til at spille på 11-mandsmål, og det der med at stå nede i den anden ende og fisk, den gik ikke længere. Og så var det ikke sjovt længere. Altså, men så var det mig selv, der ligesom sagde, nu vil jeg ikke det her mere. Det var ikke nogen andre folk eller omgivelser, der sagde til mig, det her det kan du ikke. Okay. Så derfor så var udgangspunktet egentlig, at det var noget, jeg selv valgte. Mm. Og det gjorde overgangen til en anden idræt, det er mere naturligt, tror jeg. Og det er ikke kommet bort til? Ja, så var der faktisk lige en kort afstikker med noget svømning, som jeg gjorde rigtig meget på et tidspunkt. Okay. Men også for tidligt. Jeg trænede rigtig, rigtig meget, da jeg var en 10-11 år eller sådan noget. Ja. Før skoletid og alt sådan noget der. Ikke? Ja. Men det der med at ligge og kigge ned i det der cement-betongulv, det var ikke mig. Altså, jeg synes simpelthen, det var røvkedeligt. Helt klart. Så jeg fandt noget andet i bordtennissporten, som ligesom var mere, hvad kan man sige, mere udfordrende og mere ulidt hver eneste gang. Fantastisk. Så jeg vil bare gerne lige hurtigt sige, konklusionen er nu, at Peter Rosenmeier, han har spillet fodbold, han har svømmet, og han er verdensmester i paralympisk bordtennis. Hvis du nogensinde siger til dig selv, at du ikke kan noget, så kig på Peter som et eksempel. Så Peter, der er jo ingen tvivl om, at det har jo krævet en vis mental styrke, kunne jeg forestille mig. Der var jo også nogle, hvad skal vi kalde det, psykologiske udfordringer, sikkert, da du var mindre også. Hvad vil du sige, der har gjort dig mentalt anderledes? For nu kan man sige, at der er selvfølgelig det fysiske aspekt i det, men også ens mentalitet bliver også nødt til at følge med. Hvad har det gjort dig stærkere heroppe fra starten af, tror du? Det er så vanvittigt svært et spørgsmål at svare på, fordi
Jeg får tit spørgsmål af den karakter i forskellige afskikninger. Mm. Og det er jo enormt svært for mig at vide, hvordan du fungerer, eller hvordan Egon fungerer, eller hvordan Lars fungerer. Så derfor er det svært for mig at sætte ord på, hvad der er anderledes inde i mit hoved. Men jeg tror, at jeg er kommet rigtig, rigtig langt på, eller jeg har i hvert fald levet enormt meget på at kunne manipulere folk. Mm-hmm. Og det er jo et eller andet sted, kan det både være godt og skidt, og har det også været det i flere tilfælde. Men et eksempel er min folkeskoletid, hvor jeg for nogle år siden fandt ud af noget, som jeg egentlig havde fortrængt gennem hele mit voksenliv faktisk. Fordi jeg så en svensk undersøgelse på det tidspunkt, der fortalte, at 80% af børn med handicaps, der er integreret i folkeskolerne i Sverige, de bliver mobbet igennem deres skoletid. Mm. Så kom jeg til at, ligesom at reflektere tilbage og tænke tilbage på, jamen, hvad skete der egentlig i mit folkeskoleforløb? Mm. Og hvorfor var det, jeg ikke blev mobbet dengang? Mm. Fordi det ville jeg ikke mindes, at jeg blev. Mm. Og der kom jeg desværre til en forfærdelig konklusion. Og det var, at jeg havde grundet mit sådan, naturintellekt, tror jeg, og den sådan udfarende person, jeg er, så havde jeg altid været en del af den her, sådan, den her styregruppe, der er i de her skoleklasser. Ikke? Og på et tidspunkt, der hvor man sådan begynder at blive lidt små teenager og sådan noget, og hvor alt det her mobbing ofte starter, jamen, så var jeg faktisk med til at udpege ofre, der skulle mobbes. Okay. I det miljø, vi nu var i. Mm-hmm. Det gjorde ondt, faktisk. For det var helt ærligt noget, jeg havde glemt. Fuldstændig fortrængt. Og det gjorde faktisk ondt at genopleve det. Og jeg tror, at når jeg sådan... Fordi jeg skulle gerne se mig selv som et meget empatisk menneske, altså et socialt menneske, som ikke kunne finde på at gøre den slags. Så det kunne jeg jo så. Og hvis jeg skal lede efter en eller anden forklaring på det, jamen så har det været, at jeg på det tidspunkt nok begyndte at blive usikker, begyndte at blive bange for, at jeg selv skulle falde ned i det der hul, hvor andre fik øje på mine fejl og mangler. Absolut. Jeg kan huske, da vi talte over telefonen sidste gang, der kom du også lidt ind på, at i en eller anden form, så kaldte du det næsten, at det også var en form for overlevelse. Mm. Det her med, at du voksede op, så havde man ligesom nogle valg, og det var enten, jeg tror simpelthen, at du sagde spis, eller spis, eller blive spist, ikke? Tror du også, det måske har lidt med det at gøre? Selvom vi ikke lever i en verden, hvor vi skal gå ud og slå andre folk ihjel for at overleve osv., så skal man stadig overleve, specielt i din situation, bare psykisk. Mm. Altså jeg tror, konkret i det her folkeskoleeksempel, der har det helt sikkert været det, der var enten så pegede jeg projekterne over på en anden, eller også så fik jeg projekterne i hovedet. Ja. Og inden det skete, så valgte jeg så at gøre det, eller man kan sige. Ikke? Og det var ikke nogen, det var ikke sådan, at jeg sad og planlagde det her som et eller andet skakspil. Altså det er jo noget, der har foregået underbevidst. Mm-hmm. Det er i hvert fald den forklaring, jeg søger for bare på, det kan aldrig retfærdiggøres, men for på en eller anden måde retfærdiggøre det over for mig selv. Jeg forstår. Okay, fantastisk. Hvis vi så går lidt fremad i Rio og Beijing, der vandt du guld. Mm. Du to gange. Mm. Altså to gange guld. Mm. Bliver du nogensinde træt af at vinde, Peter? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Men det er også for sjældent. Nu har jeg prøvet det to gange, ikke? Men, og det er to meget, meget forskellige oplevelser. Mm-hmm. Fordi man er et helt andet sted i verden. Der er så salt 4 år imellem hver olympiade, og i mit tilfælde med de her to sejre, altså 8 år imellem. Hvor jeg i Beijing jo var alene, eller hvad man kan sige, så var jeg jo i Rio mand og havde to små piger derhjemme, ikke? Så hele livssituationen og hvordan man opfatter verden er jo markant anderledes. Absolut. Og det gør også, at oplevelsen af det og følelsen af at vinde bliver noget helt andet. Mm-hmm. Det at dyrke sport, uanset om det er paralympisk eller ikke paralympisk, jeg tror personligt på, at det kræver en vis disciplin at komme op til træning hver eneste gang. Hvor mange gange træner du om ugen? Ja, så når det går højt, så træner jeg jo alle ugens dage. Alle ugens dage. Det kræver en vis disciplin. Hvad tror du, alle de folk, som dykker sport på et højt niveau,
og formår at få en eller anden form for succes med det, har til fælles? Ja, det, det er et godt, det er jo et godt spørgsmål. Jeg tror, at man... jeg tror først og fremmest, man har viljen til at ville ofre ting. Fordi det er jo tit det handler om i sådan nogle ting. Jamen, det handler om, er du villig til at ofre de ting, som du kunne gøre i stedet for? Altså er du villig til at ofre den bytur, der ligger dagen før, når du er yngre? Er du villig til at ofre et eller andet sted din familietid lørdag, formiddag, eftermiddag, for at kunne træne i stedet for? Og er dine omgivelser villige til at gøre det? Fordi det er jo også en seriøs snak, når man bliver, når man begynder at... at der er nogle folk, der et eller andet sted er afhængige af en, så bliver de jo i lige så stor grad som en selv en aktie i det der. Mm. Fordi min kone skal jo tage nogle store slæbende perioder, hvor jeg enten træner rigtig meget, eller er afsted rigtig, rigtig meget. Mm-hmm. Absolut. Det at, nu kan man tage hele din situation i kontekst, men det at give op, det er jo ikke noget, man kan gøre hele tiden for enden i Rio og enden i Beijing. Mm. Men at give op, er det et ord, der ligesom eksisterer i dit ordforråd på en eller anden måde? Ja, det er det. Måske ikke så meget i, i sportslige term på eliteniveau, men på så mange andre planer, tror jeg det er. Jeg er jo typen, det tror jeg også, at jeg er til fælles med mange andre elitefolk. Jeg er jo typen, der hader at tabe. Så det vil sige, at jeg vil nogle gange hellere give op, end at tabe. Og nu er jeg jo... Jeg er jo i en position, hvor jeg har en 8-årig datter, der er markant bedre til sådan nogle simple børnespil, som Memory og sådan noget skidt. Og det gør, at nogle gange, hvor jeg er ved at blive tørret, så må jeg kaste håndklæde i ringen for at undgå at blive ydmyget. Vi skal lave mad i dag. Ja, så er det fandme at spille. Så er det tid til enten at vaske op, eller rydde op, eller lave mad, ikke? Ja. Okay, hvad så... Hvad med, når det begynder at blive lidt hårdt og komme igennem nogle forskellige situationer i livet generelt? Hvad er ligesom din motivation inden i dig og for dig, når flammen er ved at gå lidt ud? Jeg tror, kvæg den ressourcebaggrund, jeg kommer fra, og kvæg det, at jeg altid, også hvor jeg ikke selv har set det, tror jeg, er blevet sat i nogle fordelagtige situationer med nogle gode udgangspunkter, nu skal jeg lige have spørgsmålet igen til. Nu faldt den lige fra. Når det begynder at blive hårdt at komme igennem nogle forskellige ting, ja. Hvad er så din motivation, når flammen ligesom er ved at gå ud? Hvad motiverer dig til at fortsætte? Kan være, da du var yngre, eller der, hvor du er i dag, når det begynder at blive hårdt? Hvad tænker du så på? Eller hvem tænker du på? Eller hvad tænker du på? Jamen, jeg tror, den hænger jo lidt sammen med den der med at give op et eller andet sted, ikke? Altså, fordi Det ligger ikke rigtigt til mig. Altså jeg tror, hvis man ligesom giver sig ind i noget, og hvis man, når man er der, hvor man nu er i livet, hvis man så gav op, hvor var man så henne? Altså, jeg er heller ikke typen, der, og nu jeg kan få så mange slag for det, ikke, men jeg er ikke typen, der i princippet tror på fænomenet stress. Ja. Okay. Og jeg kan ikke forstå det. Altså, jeg kan forstå ordet stress, det forstår jeg ikke. Fordi jeg tænker, man gør vel det, man vil, eller man siger, hvis man ikke vil det, så må man jo lade være. Lige præcis. Og hvis man ikke kan håndtere det, så må man jo lade være. Mm-hmm. Og jeg tror ikke, at jeg er ikke typen, der kan blive stresset. Det er forfærdeligt at sige, fordi man det får man virkelig tæsk for. Ja. men nu taler vi frit, ikke? Og jeg har også hørt andre sige det, som så senere siger, at de er blevet ramt af det, så forhåbentlig sker det ikke for mig, men jeg er i hvert fald typen, der ikke kan forstå begrebet. Mm. Og det gør også, at jeg bekymrer mig aldrig rigtig om noget alvorligt. Jeg tror altid på, at tingene løser sig, uanset hvor dystert det ser ud. Og jeg er også typen, der er født under en eller anden stjerne, der hvis jeg lige pludselig mangler et eller andet, så dumper det ned fra himlen dagen efter. Og sådan har mit liv altid været. Hvorfor tror du det? Det er jo ikke, altså jeg vil jo gerne sige, at jeg er mega heldig, og det er, men altså det kan man heller ikke være i de 33 år, jeg har levet, så jeg tror også et eller andet sted, det handler om at embrace det, man har, og opsøge heldet. Lad os kalde det held så. Ja. Tror du, man kan tiltrække heldet på en eller anden måde? Ja, det tror jeg, man kan, absolut. Altså, der er jo...
Der er jo større chance for, at du finder en 50 kroner på vejen, hvis du går ud og leder efter den. Lige præcis. Ikke? Den kommer ikke, hvis du sidder hjemme på sofaen. Så det er klart, man kan. Altså, jo mere du åbner din arme og din horisont, jo større chance er der også for, at du støder på et eller andet. Absolut. Så det tror jeg da absolut. Nu nævnte du før, at du kommer fra en ressourcestærk baggrund kring af dine forældre. Mm. Hvad er det for nogle værdier, der dannede Peter Rosenmeier, da du var ung? En ting er, at de på en eller anden måde skubbede dig ud i det med fodbold, hvilket også har på en eller anden måde har gjort dig til en, hvad skal jeg kalde det, en survivor. Mm. Men hvad er der ellers, som virkelig bare har givet dig de her værdier? Jeg tror mest og alt i min situation, at det handlede om, at der aldrig rigtig var fokus på den del af min person, som er den fysiske del. Mm. Altså det, at jeg har et handicap. Mine forældre forsøgte, og det er jo umuligt, men de forsøgte jo at behandle mig fuldstændig på samme vilkår som mine to ældre brødre. Mm. Og det tror jeg har betydet meget for mig, fordi det her med, vi ser jo desværre alt for mange mennesker, som bliver pakket ind i vat, hvis de har en eller anden fejl eller mangel. Og det gør jo også, at de får meget, meget svære ved at overleve. Fordi det er, uanset hvordan, og det har ikke noget som helst med, at man skal have lidenhed eller noget, men det er jo selvfølgelig sværere i visse situationer. Altså, det er klart. Det er sværere for mig at gå ned i byen på en eller anden bar, hive en eller anden dame med hjem. Altså, det sker ikke, vel? Altså, der skal 48 samtaler til og 700 tequila, før det lykkes, ikke? Altså, fordi altså, det er jo klart, at jeg i sådan en situation, i førstehåndsindtrykket, står jeg jo dårligere, end du gør. Altså, det giver sig selv. Så der findes visse ting, som du skal kæmpe markant mere for. Og hvis ikke man ligesom lærer det fra start af, og har det med i bagagen, så er det klart, at så bliver voksenlivet jo enormt meget sværere. Helt klart. Hvis vi så har en, lad os tage eksempel af en anden handicappet, lad os sige, ung dreng, han vil rigtig gerne spille fodbold, basketball eller bordtennis, han går i gang med det. Lige pludselig begynder det så at blive hårdt, og så kommer det psykiske pres, og han overvejer at give op. Mm. Hvad vil du sige til ham lige der? I første omgang vil jeg sige til ham, at han skal gøre det, han har lyst til, og det hjertet fortæller ham. Altså, hvis jeg siger, at han går til fodbold, hvis hans hjerte siger til ham, at det er det, han gerne vil, så skal man jo selvfølgelig prøve at se, om man kan overleve den her kriseperiode, som man er inde i. Sådan gælder det jo for alle os andre også. Altså, vi kan jo have dage på arbejde, hvor vi tænker, hold kæft, det er også noget lort. Nu går jeg ind til chefen og siger, nu lægger jeg min hat, og så skrider jeg, så ser du mig aldrig igen. Mm-hmm. Og det synes jeg også, man skal gøre, hvis det er det, hvis man vil noget andet, hvis man brænder for noget andet. Men hvis det er det, man brænder for, som man er i, og som kan føles hårdt, så skal man forsøge at se, om man ikke kan kæmpe videre. Det er uanset, om man er 7 år gammel, eller om man er 45. Mm-hmm. Fordi så er det jo også det, som man vil blive lidt gladere for på den anden side, når man kommer igennem den her krise. Mm-hmm. Men hvis man står i noget, og sådan har jeg også kørt mit liv, altså hvis man står i noget, som man synes, at det her, det er egentlig ikke det, jeg vil, og lige nu der er det noget pis og noget papir, jeg kunne godt tage mig igennem, og så ville det måske se bedre ud for alle andre. Men så kan man lige så godt smide håndklæder i ringen, for man bliver aldrig glad for det, men ender alligevel med at skride fra det til sidst alligevel. Mm. Så kan man lige så godt komme videre og komme over og gøre det, som man synes er sjovt. Helt klart. Du nævnte før, at da du lavede overgangen fra fodbold til svømning, så blev du træt af svømning, og så kom du ind i bordtennis, og så følte du, at du følte bare bedre tilpas der. Mm. Hvad er det for en følelse, også i voksenlivet, hvis man har et job, som man ikke kan lide, eller sammenlignet med et job, man godt kan lide, hvad er det for en følelse, man har inde i sig, når man er glad for at dyrke en vis sportsgren, eller arbejde et specifikt sted? Men det er jo den her adrenalin, som vi søger altid, alle sammen, hele tiden i vores liv, uanset om det er i arbejde, eller i idræt, eller i familie, eller andet muligt. De her stunder, hvor man føler sig godt tilpas, altså der, hvor man føler, at nu leger livet for mig et eller andet sted, ikke? Altså den følelse kender vi jo forhåbentlig alle sammen. Og jo mere man ligesom kan få dem, jamen jo mere overskud får man jo også til alle de andre facetter i ens liv. Og der vil jo altid være, altså man kan jo altid pege på nogle facetter i ens liv, som lige nu er noget rigtig lort, ikke? Men kan man minimere dem og maksimere de andre, jamen så stryger man jo igennem de der perioder, ikke? Og det er jo lettere sagt end gjort, men hvis man kan søge den der lykkefølelse og det der adrenalinkick, det er jo det, der gør det så svært for os sportfolk, når vi en eller anden gang stopper, eller folk fortæller os, at nu skal vi stoppe. Fordi man så mangler man det der kick.
hvor fanden skal man så finde det henne? Og det er jo derfor, man ser tonsvis af sportsfolk, der ender i, jeg tror, det er det samme musikere, ikke, som ender i spilmisbrug og i narkotika og i alt muligt andet. Mm. Fordi den der konstante et eller andet sted, adrenalin, kick og lykkefølelse, som bliver skudt ind i årene på en, den forsvinder lige pludselig. Yes. Et kick, ikke? Og så søger man efter det eller andet sted, og det er sindssygt svært at erstatte. Mm. Peter, har du et motto for dit liv? Har du et eller andet ordsprog, du kommer efter? Nej, det har jeg ikke. Og det, jeg har heller ikke. Jeg har også altid sådan en som det der med idoler og sådan noget. Det er heller ikke noget, jeg bruger. Jeg tror, at hvis jeg skal trække noget ud, så er det, at det er lige før, jeg vil vende tilbage til løvernes konge og de der to dyr, ikke? Og så sige Hakuna Matata, ikke? Fordi for mig, der handler det om at leve nu, og ikke være så vanvittigt bekymret over, hvad der skal ske i morgen. Altså, hvis der kommer et eller andet tog kørende med mig, så er jeg ret overbevist om, at så kommer det til at køre af sporet 2 sekunder, inden det rammer mig, ikke? Og det tror jeg, jeg har levet efter hele mit liv, og indtil videre er det ikke gået galt, så det fortsætter med, indtil det viser noget andet. Fantastisk. Det var vildt med det. Så kommer et tog kørende imod dig, så er du overbevist om, at det falder af sporet, inden det rammer. Mm. Wow. Jeg kan mærke virkelig den mentale styrke, ikke? Mm. Succes. Hvad tror du, der skal til for at demonstrere succes? Og få succes med noget? Så skal vi lidt tilbage til det med at ofre ting, tror jeg. Altså, udgangspunktet for at få succes på et eller andet område er jo, at du som udgangspunkt vil det mere end rigtig mange andre mennesker. Og for at ville det mere end rigtig mange andre mennesker, så bliver man nødt til at ofre nogle af de ting, som alle andre mennesker også gerne vil have. Så jeg tror, at succesbegrebet, det kan du kun få, hvis du er villig til at have fokus på det, som du gerne vil, og villig til at ofre de ting, som måske er i sekunderne kan føles enormt vigtige, men som på den lange bane måske ikke er så vigtige. Mm. Fantastisk. Det var det sidste spørgsmål, Peter. Tak for det. Tak for det. Fantastisk. Tak fordi I kiggede med.